Vi har besøg af en lille uartig dreng ved navn Harry her i studierne. Hvis de lytter godt efter, kan de sikkert genkende Hanna Bjernhoff bag stemmen. Goddag, mor. Nu er jeg herinde. Det var noget, jeg havde lovet at sige. Jeg har nemlig aldrig været inde i sådan en rigtig radio før. Kun i en forretning, der handler om radioer. Vi har 6 derhjemme, fordi de koster kun 25 kroner stykket. Så har vi dem sådan en halvanden måneds tid, og så henter min far 6 andre i en anden forretning. Jeg er ham, der bærer. Men jeg har haft et farligt hyr for at komme ud. Det gik nemt nok med at få fri fra skole, ikke? Fordi læreren sagde, at jeg var den, han helst ville undvære et par timer. Og det skulle han jo ikke sige 2 gange til mig, vel? Det er jo alligevel sådan en slags ros, ikke? Så jeg sprang op på den slangeløse og spurtede hjem. Jeg var lige ved at køre en ældre dame ned, der stod og trippede i vejkanten med sådan en kronhjort i snor. Men så kom jeg i tanke om ham der Durlo, ikke? Ham kender jeg godt. Han har sagt, at man skal hjælpe de ældre mennesker i trafikken, så jeg stansede og satte hende og bøffen op på stangen og låsede hende smukt over på den anden side af stien. Hun var nok ikke så taknemmelig, som jeg havde ventet. Skidt, hun er måske ikke vant til sådan at køre på cykel, vel? Kan I godt høre, mangler en fortand? Jo, den røg ud sammen med et stykke tyggegummi, jeg fik af Orla, da jeg skulle herhen på DCR. Danske cyklerødder betyder det vist. Og det går som nok ender forbi en dag. Men så lige da jeg nå hen til hjørnet, ikke? Så stod Orla der og viftede med et stykke tyggegummi, og fordi man har en god karakter, skal man ikke være slave af den, vel? Men den ene forbiser røg i hvert fald. Så nu har jeg lært beherskelsens kunstart af min mor. Og hun har lært den, efter hun fik mig. Så jeg talte til 10, før jeg gav mig ind på frakken. Ved I hvad? Gud hjælp mig, om man ikke slog igen. Det gjorde nok ikke noget, for der skete bare det, at jeg for alvor fandt ud af, hvad jeg vil være, når jeg bliver gammel. Jeg vil være astronaut. Jo, for jeg så sådan en masse måner og stjerner, som jeg tager ved med, at hverken Gagarin eller Titov nogensinde har set. Orla er forresten sådan lidt miljøbeskadet. Han vil være bankrøver, når han bliver stor, siger han. For så træffer man så mange interessante mennesker. Hans far er sheriff og kender underverdenen. Det ved jeg altså ikke, hvem er, om det er nok en eller anden, de bor til leje hos. Men jeg havde jo ikke tid til at stå og diskutere fremtid og familieliv med ham hele dagen, ikke? Jeg skulle skynde mig hjem og ræse, inden jeg skulle herind. Min onkel var på besøg, han plejer altid at klippe mig. Han er tømrer. Han klipper mig efter sit vatterpas. Så mit hår er næsten altid lige og med samme længde over det hele. Det er meget synd, de ikke kan se det, altså. Det er pænt, også godt at røre ved sådan. Min mor vil nemlig gerne spare, hvor der kan spares, og hun vil også selv farve sig blond. Det er derfor, hun sådan er cykleklemmefarvet nu. Da jeg så var blevet klippet, så kom jeg i bag. Der sparede jeg altså på håndsæben, for jeg sparede den til min far, for han er den mest beskidte af os to. Så jeg tog sådan et skumbag af sulfosæbe. Det var pragtfuldt. Jeg kan gå forbi Orla, uden at overhovedet kan kende mig igen. Jeg gav også guldfiskene et chat, for det. Jeg har hørt en dame synge om, at de ikke har de glæder, som vi andre har. Så pludselig så råbte min mor til mig, om jeg var klar over, at inde i sådan en radio, der skulle man være bum stille, og bare man løftede et øjenbryn, så kunne det høre, så jeg skyndte mig at rage mine af, for jeg skulle gerne komme igen herinde, ikke? Jeg har forresten en hemmelighed. Jo, min far og mor skal giftes på torsdag. Jo, de blev ved med at udskyde det, fordi min far har sådan nogle dårlige erfaringer. Han har 18 søskende, og da hans far og mor havde guldbryllup, så havde han sådan en nydelig dame til bords, der hed Rigmor. Ved de række med saltet, spurgte han hende. Men så råbte min bedstfar helt ned fra den anden ende af bordet, ikke? Jamen, du skal da ikke sige det til Rigmor, Charles. Det er jo din søster. Min mor har været gift før. Men så traf hun min far en dag hun var i bad. Jo, det var for det ringede på døren. Og så gik min lille søster Yrsa ud og lukkede op. Og der stod så en herre og sagde, jeg vil meget gerne se din mor. Og det lå hun ham så gøre. Yrsa er heller ikke helt sikker på, hvad hun vil være, når hun bliver gammel. Hun vil være sygeplejerske, eller dyrlæge, eller stewardess.
fordi hun elsker dyr og mennesker, siger hun. Men så, nu skal I høre, så viste det sig der med min far og mor, ikke? At de var fætter og kusine i Slagelse. Men da vi så flyttede her til Bispebjerg, så blev de nødt til at gifte sig. Det er sådan en slags lov, de har her. Og jeg var med til bryllup. Jo, jeg fik både is og chokolade og sodavand og kage og kvalm og alting. Jo, jeg måtte love min far ikke at falde i søvn, når nu kom herind i DCR. Det er sådan en slem vane, han og jeg har. Det er noget, vi kommer til at gøre, når vi ikke må, som siger. Og så måtte jeg heller ikke sige, hvad han går og kalder sin chef, Vagn Jensen, for. Nej, det største problem, min far har, det er nemlig slet ikke mig. Det er, at min mor altid beder om penge. Og min mors største problem, det er, at min far aldrig giver hende nogen. Og derfor så bliver hun nødt til at tage sådan nogle småjobs. Sidste år var hun søndagsskolelægen. Men nu er det, at min mor hun kan lide både sådan en slagprog og en stille bajer. Så det var sådan ligesom, de manglede lidt sans for hende. Min mor arbejder for øjeblikket på en stor seng. Gud, det måtte jeg forresten ikke sige, siger hun. Ej, ja, det kan jeg nu altså ikke se, der er noget galt i. Hun er møbelsnedker i sin fritid. Jeg har i det hele taget alle tiders mor. Nu er det der med min fortand, ikke? Det generer mig mange den, ikke? Særligt når jeg spiser æbler. Men inden jeg skulle herind, der bed min mor for i 4 æbler for mig. Sådan er hun helt igennem. Ej, jeg hjælper nu også tit hende. Da hun strikkede den her sweaters, jeg har på her, ikke? Den er rød. Da hun strikkede den til mig, der holdt jeg for eksempel garnet for hende. Noget gør jeg da. Min far for eksempel, han hjælper hende aldrig. Han vil overhovedet ikke høre tale om husarbejde. Han bliver bare i sengen, hvis han ser sådan en støvklud eller noget, og så forlader han hjemmet medførende sin grå herrecykel. Det eneste, han gør, det er at børste sine egne tænder. Men det var så nok heller ikke længe før min mor skal gøre det for ham. Min mor er også meget kunstinteresseret. Jeg har været på biblioteket med hende 2 gange. Nej, det passer ikke. Det var kun første gang, hun var med. Anden gang, der var jeg derinde alene, fordi jeg var derinde for at kigge efter en lakridstandbørste. Jeg havde glemt portærerne af sådan en ung mand med skin på. Jason, tror jeg nok han hed. Det har nok været sådan en slags læderjagt fra gamle dage. Men der må altså være en eller anden kontrollør derinde i gipset, der har glemt sin madpakke. For væk var den. Da jeg så kom ud derfra, der var både mor og mig blevet helt stive i nakkerne af at gå og se op på alle de der store mænd. Vi kunne slet ikke holde op på hjemvejen. Og alle mennesker, lige fra biblioteket og ud til Bispebjerg, de gik også noget glorie op i luften. Det var også det, min mor og jeg blev enige om, at man kan aldrig have noget for sig selv her i livet, vel? Men jeg har haft noget ud af det, for nu det der, at min mor er så kunstinteresseret, det gjorde, at jeg fandt ud af, at jeg vil være tegner, når jeg bliver stor. Jo, og så vil jeg tegne Marilyn Monroe og Nette Schreiner, for de fylder sådan et helt ark hver. Men jeg vil ikke have børn. Nej, det vil jeg altså ikke, for min far og mor siger, at børnene har ødelagt halvdelen af deres liv. Og når de siger sådan noget, så synes jeg, at de ødelægger mit liv, så er der jo ikke meget tilbage, vel? Men nu er jeg jo blevet 12 år, og hvis jeg skal være ganske ærlig, så synes jeg altså, at min far har udviklet sig meget. Jo, det har han. Han har udviklet sig meget i de sidste 2 år. Hvis han bliver ved på den måde, så skal det nok gå sådan nogenlunde for ham. Vi har forresten lige haft bil. Vi fik den i søndags, og min mor var ude at køre i den helt alene. Hendes kørekort virker ikke, når min far er med, siger hun. Det er sådan en folke... Hvad det hedder? Folke... Det er sådan en negro-negl, ikke? Men pludselig så ville Krej ikke køre mere, og min mor gik ud og åbnede bilen foran, og så skreg hun, så kunne høres helt ind til der takselseskærken. Og det var der en anden dame, også i sådan en vogn med til, der hørte, ikke? Og hun trådte på gearet og hæv i koblingen og lagde sig ned på alle bremserne, så vognen stansede lige ud for min mors. Hvad er der dog sket, fru? Og min mor, hun stod der med halvdelen af, hvad jeg engang har levet af, ikke? Nede i bilens næse. Jeg har glemt motoren, skreg mor. Jamen, så er det sørme heldigt, at det var mig, de mødte, for jeg har en med i reserve her bag i bagagerummet, sagde damen.
Men det hjalp ikke så meget, for om tirsdagen, der bakkede min mor hele vejen gennem Karasin. Og i onsdags, der smager min far ind i en anden parkeret vogn. Og i går torsdag, der kørte min mor op på fortovet og nokkede en sheriff ned. Og han stod bare og viftede, fordi han ville spørge, om hun overhovedet havde noget kørekort. Det er også derfor, jeg nu vil spare sammen til et par rulleskøjter til dem. Jo, for et eller andet samfærdselsmiddel må de jo have, ikke? Der var jeg lige ved at glemme, at min mor sagde til mig, at jeg gik, at jeg ikke måtte fortælle noget om hende og far. Det er heller ikke gjort, vel? Ikke rigtigt. Og så måtte jeg heller ikke sidde og fortælle dumme vittigheder, for det fik hans vangkilde penge for.